Yes! Der er da fri nu her! Nora, løb nu for helvede! Kom nu. Milius, bliv nu ved! Kom nu, Hertz. Hjem. Kom her, vi skal have en til de bedste spiller. Milius! Pas nu af dig selv, ikke også? Ja. Vi viser pænt! Godt, Gabriel! Ja, nej! Kig nu, Albert! Albert, kig nu! Søger i posten! Kom nu, Lee! Dommer, vi bytter næste gang! Kom så, Nora! Den lever! Det kunne bare være rart, hvis vi kunne omsætte det. Sådan! Og tæt sammen! Nikolaj, videre! Det er okay, P! Kom mig, Emil. Du er nærmest, Emil. Kom så! Løfte! Løfte! Godt, Jonathan! Så er det dig. Han er lige ryggen på dig. Og så fra ham. Hvor sted? Brint! Igen! Nøj! Hvad havde jeg set den derinde? Godt, Jamie! Kom her, Jonathan, søg den! Ind i den, ja! Sig, du er der! Skyd for! Hertz! Jonathan, gør dig fri! Ud af! Vi ud af jer! Ud af! Udmærket! Godt tilbud, Emil! Hvorfor ikke bare vinde den her? Kom nu! Vi har jo det hele! Der! Nej! Kom nu! Nej! Det var da utroligt, mand! Sig, du er der! Kom så, kom så! Ja, sådan der! Ja! Nej!